Søgefanen kan bruges til at søge efter alle relevante oplysninger inde i Easytronic. Funktionen kan nås fra alle fanerne, undtagen diagnosefanen. Når du angiver et søgeord, vil systemet tilbyde nogle bedst egnede søgeord. Søgeresultaterne er rangsorterede. Resuméinformationer for hvert dokument vises med resultatet. Du kan se dokumentet ved at klikke på søgeresultatet. Du kan komme tilbage til søgeresultatet ved at bruge tilbage-knappen. Søgninger kan yderligere tilpasses ved at tilføje ekstra kriterier, såsom fabrikat, model eller motortype. Resultater, der ikke opfylder disse kriterier, er markeret med rødt. Du kan også ændre søgningen efter informationstype. Det er også muligt at inkludere forskellige komponenter.